Tak for invitationen, morfar. Tak. Og så vil jeg egentlig godt vide, fordi siden jeg var helt lille, og så til nu, det har du altså ikke forandret dig. Hvordan gør du det? Og hvor kan jeg købe det henne? Vi har forberedt en lille overraskelse, der hedder KDM. Kend din morfar. Fordi vi kender vores morfar. Men spørgsmålet er, kender I vores morfar? Så ja, du skal lige forklare reglerne. Skal jeg forklare reglerne også? Altså, vi tager den helt let metode håndsoprækning. Og der er 2 svarmuligheder. Svarer man forkert, så er man ude af vejen. Desværre. Og nu er det jo ikke bare for sjov, fordi der er faktisk en præmie på højkant. Ja. I spiller ikke for sjov kun. Så er I klar? Ja. Må jeg lige høre, er I klar? Ja. Godt, så tager vi det første spørgsmål. Og morfar, du skal jo selvfølgelig svare jo. Ja, det er dig, der svarer, eller dig, der siger, at det er det rigtige svar. Hvor boede mormor og morfar, mens deres døtre voksede op? Er det Ørstemark eller Vojensmark? Hvem stemmer for Ørstemark? Ja. Er der nogen, der stemmer for Vojensmark? Nej. Og hvad er rigtig, morfar? Ørstemark. Det vil sige, alle går videre. Så går vi videre til spørgsmål 2. Hvad har morfar arbejdet som? Mekaniker eller mælkemand? Mælkemand. Ingen af det jo. Hvem stemmer for mekaniker? Vi har lige nogle stykker. Ja, det har vi ikke. Det har vi ikke slået. Hvem stemmer for mælkemand? Yes. Der var nogle stykker, der stemte mekaniker. Morfar, har du været mekaniker? Cykelmekaniker. Så tager vi næste spørgsmål. Hvad har morfar hjulpet mange som? Babysitter eller havemand? Hvem stemmer på babysitter? Nå, undskyld. Det er der ingen, der gør. Hvem siger havemand? Yes. Den er vist også sikker. Yes. Vi tager et næste spørgsmål. Husk, hvis man har svaret forkert, så er man ude af lejen. Hvad hed morfars 2 sidste heste? Tulle og Lise eller Tulle og Line? Tulle og Lise, hvem stemmer på det? Ja. Og hvem stemmer for Tulle og Line? Nå, for fanden. Og hvad er det rigtigt svar, morfar? Tulle og Lise. Yes. Så har vi lige nogle stykker, der er ude af lejen. Martin. Jeg har lige et spørgsmål. Hvis man nu undlader at stemme, Der var også ude. Ja, så er man jo ikke lægge noget. har man så ikke sådan? Bodil, du har ingen vetoret. Nej, du har ikke. Det eksisterer ikke der. Martin, jeg er også ude så. Det var nok ikke lige den, vi havde tænkt på, men du har ret. Ja. Vi tager næste spørgsmål. Hvad har morfar været til DM i? Øldrikning. Bowling eller bowling? Hvem stemmer for bowling? Hvem stemmer for fløjling? Yes. Den er også rimelig. Ja, du har Morfar, læst. hvad har du været til DM i? Yes. Vi tager næste spørgsmål. Hvor mange røde sløjfer har morfar? 17 røde sløjfer eller 19 røde sløjfer? Hvem stemmer for 17? Nej, han har sgu 19. Og hvem stemmer for 19? Hvor mange har du, morfar? Hvad er det? Men så har jeg været hjemme og tælle, og du har 17. Nej! Der var vist mange, der røg der. Kasper, du kan se svaret. Hvem er med? her. Ja, hvem er tilbage? Hvor mange er der tilbage? Ja, der er 2. 2, 3. Ja, godt. Så tager vi et spørgsmål mere. Hvad drikker morfar helst? En øl eller et glas rødvin? Hvem stemmer for en øl? Ja. Og hvem stemmer for et glas rødvin? Det er rigtigt godt. Hvad drikker du helst, morfar? Ja.
Hvad spiser moffer helst til frokost? Ja, nu bliver det sgu svært, ja. Leverpostej med ristet løg eller sild med karrysalat? Hvem stemmer på leverpostej med ristet løg? Det er der ingen, der gør. Hvem stemmer på sild med karrysalat? Hvor bliver det helt, eller? Hvad spiser du helst? Nej. Så snyd. Hvad spiller moffer i sin fritid? Bowling og golf eller bowling og golf? Bowling og golf? Yes. Eller bowling og golf? Golf. Det er der ikke noget til på. Moffer, hvad spiller du? Bowling og golf. Hvor mange rækker jordbær har moffer i sin have? Det er insider-viden. 3 rækker eller 5 rækker? Hvem stemmer på 3 rækker? Jeg må ikke stemme med, for ellers har jeg stemt. Der er en dernede, der kender virkelig godt. Og hvem siger 5 rækker? Og hvad er det rigtige svar? 3. Har vi så en tilbage? Hvor mange er med endnu? Der er kun en. Nej, jeg er 2. Nu har vi snart noget mere. Så begynder det at blive spændende. Hvilket bilmærke kører moffer i? Det var der noget at spørge. Fiat eller Toyota? Hvem stemmer for en Fiat? Det gør jeg ikke. Eller hvem stemmer for en Toyota? Det var I også ikke gjort. Ja. Hvad kører du i moffer? Yes. Jeg stemmer piger. Hvilken serie ser moffer helst i tv? Kommissær Rex eller kommissær Barnaby? Hvem stemmer på kommissær Rex? Barnaby. Ja, og hvem stemmer på kommissær Barnaby? Den bliver spændende, den her. Hvorfor? Hvad ser du? Yes. Så har vi jo en vinder, tror jeg. Manden nede i hjørnet har vundet, tror jeg. Hvorfor? Hallo? Giv ikke en trøstbrænding, at den første røg ud. Nej, det er desværre også. Vi har jo lige en lille gave. Ja. Så er du ikke sød at komme herop? Ja. Og så giver vi ham lige en hånd. Vinderen er KD. Det er insider-viden, det der. Hold nu med det hest. Skal vi tage de sidste spørgsmål, der er sjovt? Ja. Alle må være med. Hvornår fik moffer sit første barnebarn? 72. 85 eller 87? 85, hvem stemmer på det? Ja, det er sådan cirka halvdelen. Hvem siger 87? Hvad siger du, Rikke? 85. Jeg vil ikke på det. Ikke se noget som helst. Hvor mange børnebørn har mormor og morfar? 5 eller 6 børnebørn? Hvem stemmer på, at de har 5 børnebørn? Det gør jeg. Ja, og hvem stemmer på, at de har 6 børnebørn? Ja. Hvor mange har du, morfar? 5. Ja. Jeg har vundet. Så, det var vist det, vi havde. Verdens bedste mor. Og hvis I så alle sammen vil være med til at rejse jer op, så vil I have udbragt Hvis du nu slipper bremsen, det er lettere, så Kasper. Sådan er bremsen sådan en... Slipper håndbremsen, sagde det. Slipper håndbremsen. Hvor fanden er sådan en... Du er mekaniker. Opgiver mig ikke på sådan en her. Jeg skal vel lov omskoles til. Tejde propelle. Hvorfor længe leve? Hurra! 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 Og så lange. Hurra! Og helt korte. Tillykke, morfar. Tak skal I have. Han skal leve. Han skal leve højt. Hurra! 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 Han skal leve. Han skal leve. Han skal leve højt. Hurra!
Det med i opperække, det er nok lidt svært. Jeg kan nok se, at det er kun sige, vi mangler jo nummer 5, han er nede i Spanien. Af vores børnebørn. Har han ikke ringet? Nej, ikke i dag. Han er ikke kommet op. Nej, det er jo ikke